Oh my god, Arton han prøver at lede efter os. Og jeg har seriøst fundet det bedste sted. han finder mig aldrig. Jeg skal lige se, om han er der. Ah, fuck, de kommer nu. De kommer nu. Oh, fuck. Det er de derhenne. Nå, bro, han kigger lige forbi mig.